Det er lige sådan omkring 47 grader dernede. Togene her er fra Talgo, som ligger i Spanien, i Ribabellosa. Det er i Bilbao-regionen. Det er der, de bliver købt fra. Og når vi så kører dem herop, så bliver de faktisk på rulleskøjter op igennem Frankrig og bliver sat på skinner i Danmark, og så bliver kørt ind. Det er 209 meter langt. Vi har købt 16 stammer i alt. 8 først, og så sagde vi, at vi køber lige 8 mere. En god handler. Det der sker, det er, at det her togsæt, det er leveret med 2 endevogne. Det bliver så skiftet ud til de næste 8. Der kommer der en endevogn og en styrevogn. Er der nogen, der ved, hvad en styrevogn er? Ja, nemlig. Det er nemlig et inaktivt lokomotiv, kan man kalde det. Så i starten, der vil vi køre med som en sandwichformation, det vil sige et lokomotiv foran og et lokomotiv bagved. Og så kan man køre frem og tilbage. Men senere hen, så tager vi så den ene endevogn af, putter en styrevogn på, så sparer vi den ene vektron væk. Så kan vi også køre frem og tilbage. Der er 442 pladser i toget. Så er der lige 50 førsteklasses oveni. Der hvor I kom ind, det er det vi kalder flexarealet. Der er plads til 4 cykler, eller 3 cykler, en barnevogn, eller 2 barnevogne og 2 cykler. Man kan selv sådan jonglere lidt rundt med det. Så har vi 15 toiletter. Der er også et handicap-toilet, eller PRM, Personal with Reduced Mobility, hvis det er sådan helt korrekt, og det skal vi være. Det er 2025. I kommer ned og ser det her senere. Der hvor I sidder lige nu på jeres små popoer, det er helt almindelig anden klasse. Standard, som kalder det. Tak for det, Birgitte. Birgitte, hun er min lærerinde, det er hun der, så det siger, Rolf, nu går du lidt over stregen, og det kommer jeg nok til, men det er okay. Og jeg vil rigtig gerne have, hvis I spørger mig om masser af ting. Især arbejdsmiljø, det er jeg ekspert i. Så hvis jeg har noget med arbejdsmiljø, så fyrer den bare løs. Jeg ved næsten alt, og ellers så kan I få noget at vide, så finder jeg på noget. Er der nogle spørgsmål? Nej. Har I overvågning i alle togene? Yes, det var godt, du spurgte om den. Vi har November 25. Det er det, vi satser alle vores kop kaffe på. Ja, der er overvågning i alle vogne. Det er rigtig, rigtig godt set. I endevognen, der er der en togfører coupé, hvor der er en lille skærm, hvor de kan klikke rundt på de forskellige kameraer og se, hvad sker der? Er der nogen, der får det dårligt? Er der, det ved jeg ikke, nogle Brøndby-fans, der skal til udbanekamp? Hvad ved jeg? Så kan de ligesom overvåge det. Og det er noget, som der er ønsket. Så det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Ser der flere og ser det på fjernsyn, for så kan I da få en hyggelig snak. Hun er da godt nok køn og se lidt. Det kan man! Ja. Man kan også få en øvesnak, men yes. Det er standard, vi sidder her på. Det vil sige, at selve sæderne er lidt smallere end det, vi skal ind sidde i lige om lidt. Det er første klasse. Der er lampe, der er stik, udtag nede mellem stolene her, og så er der opklappelige lænestøtter hele vejen hen. Men når vi kommer ind på første klasse, vil jeg se, at de er så lidt bredere, og der er lidt mere plads imellem gangene her. Så, skal vi ikke tænde på første klasse? Det synes jeg, vi kan. Kom! Det vil jeg kigge med. Og I slår bare røven i siden, som man siger. Der er lige plads til Stiluno her. De er lidt bredere. De er lidt bredere, som man siger i Jylland her. Yes. Ja, der er faktisk valgfrie sæder her. Der er ingen pladsbillet endnu. Det er sindssygt vigtigt, at I hører, hvad jeg siger. Man skal lige skille lidt af det fra, men resten det er meget vigtigt. Der er nemlig en konkurrence, når man kommer ud af toget, hvor man har mulighed for at vinde en tur til Hamburg for 4 personer. Så... Det er vores spanske medarbejder, Gerardo, som lige sørger for, at der kommer noget luft ind til os. Det var da rart. Ja, jeg gør også alt for at opmuntre ham. Så hør rigtig gerne efter, og så deltage i konkurrencen, når vi kommer ud på den anden side. Som I kan se her. Ja. Så er der simpelthen noget mere plads her. Der er, som sagt, hvor mange pladser? Første klasse? 50. Hvor mange er der standard? 442. Godt.
Alt i alt 4,92. Kommer I lige over her? Lige over her. Ja, det er i orden. Og som man kan se, så er der fin plads herinde på første klasse til at gå igennem. Både med børn i hånd og alene. Yes, så er det selv med store tasker, så er det ingen problem. Kan I huske, hvor langt tog der er? 209 meter. Ja, det er rigtigt, det er godt. Men der er en dør på hver vogn faktisk. Yes, det er der. Det består af 15 vogne, hvoraf så den ene så bliver fra endevogn til styrevogn med stadigvæk 15 vogne. Vi kører dobbelt toilet, det vil sige, at der er toilet til begge sider. Lige nu på MF, der er der 2 toiletter. Nogle gange så virker det ene ikke, så er der kun 1 toilet. Her burde det ikke kunne lade sig gøre, at alle er ude af funktion. Det satser vi ikke på. Det er sådan, at vi også har haft Dansk Handicapforbund med ind over designet, faktisk. Så hvis man tager sine fingre, når I rejser op, og så lige ved siden af tallet, kan I mærke, at der er blindskrift på, så man nemt og trygt kan finde sin plads. En lille detalje. Vi har faktisk haft den rigtig meget ind over. Lige præcis lige der. Ja. Nu flytter vi også lidt fingre. Det kan også noget. Så er det, at når vi kommer ned i PRM-vognen, som vi kalder den, der er der en lille PRM-rampe, så når man bestiller en billet, så kan togføreren lægge rampen ud, og så kan man blive kørt op og ned, eller køre selv op og ned af den her rampe. Ydermere så kan man også komme ind med sin kørestol, eller sin elmobile kørestol ind på toilettet, og faktisk også vende rundt. De er lavet til 1,20, som er de internationale regler for, hvor store de skal være. Så men det er også vigtigt, at når man så bestiller en billet, så er det en handicapbillet, man bestiller, således at der ikke er lige pludselig 10 kørestole inde i et sted, hvor der kun kan være til 5. Nogle spørgsmål? Hvor hurtigt tror I, de skal køre? 200. Det er nemlig rigtigt. Kæft, er I næsten ikke noget? I snyder, gør I? Nå, det er godt. Vi rejser os op, og I følger bare efter mig. I må rigtig gerne kigge ind til højre og venstre, det er de almindelige toiletter. Så lader vi lige jer gå forbi her. Hvis du stiller dig over der, i skammekrogen. Det er bare så, der kan være plads til alle. I trækker bare stille og roligt frem her. Velkommen til. Velkommen til. Kan I finde en stavefejl? Hvad står der? Refuse. Ja, det er en lille detalje. Det er sådan en 5-5 fejl. Refuse garbage. Vi vil ikke have noget affald. Godt. Se. Perfekt. Vi tager lige en lille hurtig ind her. Det her, det er indgang til PRM-vognen. Lige hvor den søde dame står, lige bag ved dig. Der er selve rampen indbygget i. Nej, lige bag ved dig. Vil du rykke? Der. Ja, men kan ikke se det. Der er PRM-rampen, som så skal lægges ned, når der kommer kørestol til. Så har vi kaffemaskiner, vi har stikautomater, chipsautomater. Jeg tror også ikke, der kommer små gulerødder så i. Det må jeg vente til en anden god gang. Hvor man, når man køber første klasse, så kan man få en QR-kode. Går man hen, og så kan man så få kaffe på hele sin tur. Det er med. Godt. Så vil jeg rigtig gerne have, at I trækker med ind. Vi kigger ind på det her abnormt store toilet. Endelig ikke bruge toiletterne. Endelig ikke. Og så må I gerne slå jer løs her. Det her er PRM-vognen. Ja, det er gerne. Det er PMS handicap-vognen her. Ja, og her kan I lige prøve at trykke på de knapper, der drenge. Ja, eller måske op, det er bedre. Så får du ikke ondt i benene. Vi har justerbare borde, således at når man kører sit kørestol hen, så kan man selv justere bordene op til sin passende højde. Det er ikke alle kørestole eller elkørestole, der er lige høje. Så derfor så er det blevet justerbart. Og I kan godt se her, 10 kørestole herinde, det kommer ikke til at gå. Det er derfor, man simpelthen skal booke en billet, en pladsbillet til det formål, så vi kan sikre, at alle kan være her. Hvor mange afdelinger er der så i toget? En.
Der er plads til 3 her, er det rigtigt? Der er plads til 1, 2, 3, Birgitte, kan du huske, er det 3 eller 5 pladser til kørestol der? Så skal jeg lige op i mine færdige noter her. Jeg kommer tilbage med tallet. Hvor mange der er reelt. Jeg mener, det er 5, men det kan godt være, det kun er 3. Det skal være svært skyld på. Hvis I lige er det gode øje kan se, at der er nogle steder, hvor det halter lidt, hvor det ikke er sat helt op endnu. Det er fordi, det er slet ikke vores tog nu. Det er Talgos tog, altså det svenske firma. Vi har faktisk fået lov til at låne det i dag. Så det er over på Kastrup normalt, hvor der går et helt håndværkerteam nede fra Spanien og går og ligesom sætter det sammen det sidste. Hvis I har haft meget, meget skarpe øjne, så vil I også kunne finde nogle små gule klistermærker rundt omkring. Det er sådan, at vi har nogle kvalitetsinspektører, der er nede i Spanien. Og hver gang, at Talgo de siger, nu er vi klar til at sende toget til Danmark, så kommer de ned, og så kigger alle bolte og fugninger, elektronik, alt bliver tjekket i hoveder. Ja. Og bagdel, tak for det. Og hver gang, så sætter de et lille klistermærke og siger, bord A4, bolt nummer 332, fejl. Og så er det, at de så skal lave det, når de kommer herop. Og tro mig, de er meget, meget, meget grundigt. Meget, meget, meget grundigt. Det er også sådan, at vejledningerne på vedligehold, det er jo selv, der skal vedligeholde togene i et nyt værksted nede Næstved. De kommer jo selvfølgelig på spansk, men de skal oversættes til dansk, og så skal de godkendes af DSB-teknik. Og det er ikke bare lige Google Translate, og så kører man eller igennem en AI-maskine. For så hedder en bold lige pludselig en tekst kaldet Osterveje, og det duer ikke. Vi har oplevet det før. Så der er rigtig meget bagved de her tog. Det er ikke bare plug and play, det er ikke noget, man handler nede i Føtex. Det er helt igennem unikt. Spørgsmål? Ja, hvad er det der? Ja, det der. Det her til kørestolen. Og det er, hvis der er noget, hvis man har et ildetilfælde, så kan man ringe, og så kommer togføreren ned. Yes. Ja? 3 kørestole, eller 3 mobile enheder. Har man en hjertestarter på sådan en tur? Ja, det er det også. Jeg kan ikke huske mange. Ja, nej. Tidligere på MF'eren, der har vi for eksempel en i hver ende. MF'eren. IC3'eren er også kun 56 meter lang. Det vil sige, at den her er godt 4 gange så lang. Ja. Husk konkurrencen. Husk, hvad jeg har sagt. Og så er der noget, jeg ikke har sagt, som I selv skal svare på. Jeg kan have alt for det. Nej, det skulle altså ikke. Okay, for busk. Det må godt føle noget rødt, og hvem man vil starte plads. Ja, det er fint. Det er fint, at den har sådan nogle små. Det er med langt. Her kan I også se, at det er ligesom de gode gamle tog, hvor der er mere plads til bagagen. Så kommer man nogle af de her store kufferter, så er det simpelthen i stedet for at lægge dem op på bagagehylden, så er det med bare at sætte dem herind. Så er der meget mere plads til det. Hvad siger du? Nå, du sagde noget. Nej, jeg troede, du sagde noget. Det er godt. Men ellers er vi faktisk ved at være slut, så jeg synes, vi skal gå ud og tage en kuglepind lidt til gennembogen. Jeg har et spørgsmål, der står, det er DSB's længste vognstamme nu, ikke på 209 meter. Ja. De stationer, det skal jo i hvert fald ikke stoppe i Børkop. Nej, det skal heller ikke stoppe i Kolding. Nej, okay. Det bliver simpelthen lagt ind, hvilke stationer de kan stoppe på. For det duer jo ikke, at vi holder ud over stationslængden, og så når vi skal frigive dørene. Men det vil sige, at det kommer ikke til at stoppe i Kolding, eller udvider man perronerne? Det er Banedanmark. Ja. Det er Banedanmarks perroner, så det er dem, der skal forlænge dem. Men er der nogle planer? Ikke hvad jeg hører dem. Jeg hører ellers mange ting, men det har jeg ikke hørt meget. Indtil videre, så skal det jo gerne køre fra København til Hamburg. Og der går vi jo fra at køre over Fyn og Jylland på 4,5 timer, til at kunne køre over Femern i 2029 på 2,5 timer. Men det skal også køre Aarhus Hamburg. Jo, det skal det også gøre. Men når vi så kører fra København og til Aarhus, der bliver det jo det bliver København og Odense, Fredericia, Vejle tror jeg ikke engang, og så bliver det Aarhus. Ikke engang Skanderborg kan den stå på. Så der bliver nogle kilometer nu, når vi har sådan en lang tog som det her. Ja, fordi vognstammen den er fastkoblet, ikke også? Det er ikke sådan, altså... Vi kan ikke bare tage ud og lukke af. Nej.
Vi kan godt skille dem ad og putte, og du ved, lave noget på det, men vi sætter ikke bare tage nogle vogne af, hvis det er det, man... Det kan man ikke. Det kan man ikke. Det er også, der er så meget IT i det. Ja. Simpelthen. Kom med, venner. Så er man da optimistisk, man tror ikke, at det er fint. I kan ikke reducere vogne. Hvad siger du? Så er man da optimistisk, man tror ikke, at det er fint. Nej, det er man ikke. Er man ikke? Det er man ikke.